Rigtig mange af vores borgere med udviklingshæmning og misbrugsproblematikker, de holdt op med at drømme. De holdt op med at have håb. Så de har også brug for, at der er nogle pædagoger, der hjælper dem med at føde de her håb og drømme. For ellers kan tingene jo være ligegyldige. Arbejdet med mennesker med udviklingshæmning, der samtidig har et skadeligt forbrug af rusmidler, er en kompleks størrelse. Når man laver misbrugsbehandling sådan normalt, så baserer det sig rigtig, rigtig ofte på samtaler. Og det profiterer vores borgere ikke af. De har brug for, at tingene er meget mere konkrete. De har brug for hjælp til at omsætte alt det, der bliver snakket om. Og rigtig mange gange, så har de simpelthen også bare brug for hjælp til at forstå, hvad der bliver sagt. Det er jo også noget, vi skulle være særlig opmærksom på, hele den der tilgang til, hvordan kommunikerer du med de her borgere. Vær opmærksom på, at det er én ting ad gangen. Stiller et spørgsmål ad gangen. Vent nu på svar, inden du stiller nummer 2 og nummer 3, og prøv at gøre tingene enkelt. Men når man arbejder socialpædagogisk med struktur, støttebehov og meningsfulde aktiviteter, så kan man opnå bedre faglighed og dermed hjælpe målgruppen med at opbygge et meningsfuldt liv. Det er rigtig vigtigt at have sig for øre, at vores borgere, de drømmer om fuldstændig det samme, som alle andre borgere drømmer om. De drømmer om at få et arbejde, at få en familie og få et dejligt sted at bo. Så hvordan er det, at vi kan skaffe dem adgang til at nå de her drømme? Også selvom man måske bor på en institution. Også selvom man har et misbrug. Også selvom man måske har en dom eller et eller andet. Så man sådan umiddelbart kunne tænke, det forhindrer da alt. Så det gør det bare ikke. Det er jo borgere, som har været igennem meget i deres liv, og man egentlig har måske også været anbragt steder, hvor man ikke har kunne formå at løfte opgaven. Så kommer de jo oftest til os, og så skulle vi jo være det her specialiserede sted, som kunne gå hen og gøre en forskel for dem. Men nogen har det været mere udfordrende end andre, men jeg synes, at når man kigger på hele målgruppen, så synes jeg, det lykkes. I denne episode bliver du klogere på, hvordan du tilrettelægger din socialpædagogiske indsats, når du arbejder med mennesker med udviklingshæmning og rusmiddelproblematikker. Du lytter til Socialpædagogernes podcast, der er en del af vidensuniverset Faglig Fokus. Første gang jeg mødte Allan, der var han meget reserveret. Man kunne godt se, at Allan han var sådan typen, der skulle lære hans personale rigtig godt at kende. Han havde brug for nogle relationer. Lene Thomasen arbejder som socialpædagog på Mosetoft ved Viborg. Der er et dags- og døgntilbud for voksne med udviklingshandicap og problemskabende adfærd. En af de personer, hun tager sig af, er Allan, der er tilknyttet stedet, men bor i sin egen bolig. Allan han har et udviklingsniveau, der ligger på de der 6-9 år. Han har haft en svær barndom. Han har været i pleje, siden han var en lille bitte dreng. Og voksede op i en familie med misbrug. Han var ikke ret gammel, da han fik hans første fix af faren. På det tidspunkt, der hjalp ham med det. Han har både taget kokain, amfetamin og hash. Altså det, jeg har oplevet mest herude, det har været amfetamin og hash, men også indimellem kokain. Men der har mest været de 2 andre typer, han har taget, og tager stadigvæk hash på daglig basis. Når man arbejder med borgere med udviklingshæmning og misbrugsproblematikker, så er det vigtigt at have sig for øje, at et misbrug jo som regel ikke kommer af sig selv. Henriette Bjerregaard er socialfaglig udviklingskonsulent i specialområdet udviklingshandicap i Region Midtjylland og samtidig visospecialist. Et misbrug, det kommer af, at borgeren er sårbar, eller har været sårbar, eller har været i mistrivsel, eller er i mistrivsel. Og vi ved, at når man bliver sat i overkrav, altså ikke får den støtte, som man har brug for, så ved vi, at man kommer i mistrivsel, ofte med uhensigtsmæssig eller udadreagerende adfærd til følge. Og det får dem den angst, som kommer, når man lever i kaos. Henriette fortæller, at det er almindeligt, at personer med udviklingshæmning bliver henvist til et almindeligt behandlingscenter, hvilket ikke er den rigtige løsning. Det er rigtig svært for de her borgere at profitere af samtalebehandling, og det er jo det, man i de fleste misbrugscentre arbejder med i dag. Og det er det, fordi de simpelthen ikke forstår at omsætte det, vi snakker om, til praksis. Og det har de svært ved, fordi de har svært ved planlægning, overblik og organisering, og har svært ved selvregulering. Så det der med at lave en plan, som der skal til, hvis man skal bevæge sig fra et sted til et andet, fra at være i misbrug til eksempelvis at reducere sit misbrug, det kan de ikke selv.
Arbejdet med mennesker med udviklingshæmning, der samtidig har et misbrug, kan altså give udfordringer for socialpædagoger, hvis der ikke er en konkret tilgang til arbejdet. Derfor arbejdes der efter nogle meget faste rammer på Mosetoft. Hver morgen så ringer vi til Allan. Vi starter 8:30 med at ringe. Tager Allan ikke telefonen, så ringer vi hver kvarter indtil 9:30. Når Lene Thomasen besøger Allan, så har alt en fast struktur. Blandt andet er morgenrutinen den samme hver eneste dag. Når vi kommer ud til ham, så kan det være sådan noget med, skal vi have ordnet noget opvask, eller vi snakker sådan lidt om, hvordan det ser ud, eller han kan også bare sige, jeg har bare lyst til, at vi bare sætter os og snakker i dag. Vi byder straks på kaffe, og vi sidder og snakker, og det kan være, det omhandler både misbrug, det omhandler, hvordan går det herude, hvad er svært, hvad er udfordrende, og hvad går godt. Og netop de her faste rammer og strukturen er sammen med støtte og meningsfulde aktiviteter de vigtigste parametre på Mosetoft i arbejdet med borgerne. Det, der skal stå først, det er, at vi prøver at blive kloge på at kigge bag om adfærden. Hvorfor er det, at man misbruger på en eller anden måde? Og det kan man jo gøre for at berolige et umodent nervesystem. Og der kan struktur være med til at skabe ro og et roligere nervesystem. Vi har jo ikke kunnet lave nogen struktur, medmindre Allan har været inddraget i det, og jeg synes, at det har været rigtig vigtigt for os at have Allan med, fordi det er vigtigt, at Allan han har ejerskab. For hvis man ikke har ejerskab, så når vi ingen vegne med dem. Det næste led af Lenes arbejde med Allan handler om støtte. Her handler det både om at forstå Allans ønsker og drømme, men også om at støtte ham med at opnå selv de mest almindelige ting i hverdagen. For eksempel, lad os nu sige, at Allan har tandpine, så kan han godt ringe ned og lave en aftale med en tandlæge. Men han blev rigtig god til at komme og sige til os, at nu havde han lavet den her aftale. Så er det sådan rigtig vigtigt for Allan, at vi så forberedte ham på, at det er i morgen, du skal til tandlæge, det er klokslet, vi kommer og vækker dig på det her tidspunkt, så du kan nå op og få din kaffe og lige få børstet tænder, inden du skal ud af døren. Støtte betyder jo alting, fordi når man er udviklingshæmmet, så er der nogle ting, man ikke kan. Så har man jo brug for at blive støttet på lige nøjagtigt det, man ikke kan. Og får man ikke den rette mængde støtte, så bliver man sat i overkrav. Så reagerer man, det ved vi, altid med at komme i mistrivsel. Og ofte så reagerer man, når man er i mistrivsel, enten med en eller anden uhensigtsmæssig adfærd, og ofte også med en udadreagerende adfærd. Og det gør man for at dæmpe den angst, der opstår ved at være i sådan en limbo af, jeg forstår ikke, jeg ved ikke, hvad jeg skal, jeg ved ikke, hvad jeg kan, og så videre. Lene og de andre socialpædagoger støtter altså Allan på mange måder. Allan han har brug for meget hjælp til at få struktur og systemer i ting omkring ham, altså hans lejlighed. Det bliver hurtigt kaos, hvis der ikke er nogen, der hjælper. Vasketøjskurven, den bliver fyldt, og den bliver ikke vasket tøj. Det kan være perioder, det kan være svært at komme i bad. Det kan være alle de her aftaler ud af huset med at få passet og komme til tandlæge, læge, alle de her besøg, man har. Det er svært, uden han har støtte. Det sidste trin i tilgangen handler om at hjælpe Allan med at finde meningsfulde aktiviteter. Det kan være aktiviteter, der giver ejerskabsfølelse, eller et skridt i retning af en drøm eller et ønske. Her spiller støtte også ind. Det giver ikke måske Allan så meget mening, at han skal rive gruset herude, så kan han se, at der kommer en borger 3 timer efter og river igen. Altså, hvad skal jeg gøre det for? Det er jo bare sådan, at jeg ikke sætter mig til, fordi jeg skal gøre noget. Så det har været vigtigt for os og for Allan, at han har haft den her ejerskab igen for det her, han gerne vil. Og vi har lyttet til, hvad er det, du brænder for? Hvad er det, du gerne vil? Altså på et tidspunkt, så snakkede Allan også om, at han ville gerne ned på Havredal landbrugsskole. Det er jo sådan en landbrugsuddannelse, der er tilrettelagt for borgere, der har nogle særlige udfordringer. Og det fik jeg så også aftalt, at nu skulle han ned og se det. For alle mennesker er det jo vigtigt at være i noget, der giver mening. Og det er det også for vores borgere. Vores borgere, de er bare ikke altid så gode til hverken at mærke, hvad der er meningsfuldt, eller at tænke og resonere sig frem til, hvad der er meningsfuldt for dem. Så det er en kæmpe væsentlig opgave, når man er pædagog og arbejder med de her borgere, hele tiden at være opmærksom på, hvad er meningsfuldt for den enkelte borger. For man kan ikke bare sige, at nu laver vi et katalog, og så finder vi nogle aktiviteter, som er gode for borgere med udviklingshæmning. Sådan hænger det ikke sammen. Det er jo individuelt, hvad der giver mening. Når tilgangen med struktur, støtte og meningsfulde aktiviteter bliver gjort rigtigt, så undgår Lene og de andre socialpædagoger at sætte borgere som Allan i overkrav. Der er ikke ret mange borgere, der bliver sat i overkrav med vilje. Så når vi har en borger, der er i mistrivsel på en eller anden måde,
så skal vi kigge på, at det er temmelig sikkert, at fordi de er sat i overkrav, så skal vi forstå mistrivsel, udadreagerende adfærd eller uhensigtsmæssig adfærd. Rigtig mange af vores borgere er jo meget, meget sensitive, så derfor er det ikke ligegyldigt, om man bor sammen med 10 andre, som er urolige, for eksempel. Men selvom Lene kender Allan rigtig godt, så kan hun alligevel komme til at gå over hans grænse. Jeg kan da tage sådan et eksempel, fordi der er jo ikke nogen af os, der er fejlfri. Jeg synes, han havde også været i noget misbrug, og det var lige der, hvor jeg havde kæmpet rigtig meget med, at nu skulle vi ned og se Havredal landbrugsskole og alle det her ting, og det var hele tiden noget, han ønskede. Og så kommer man ned til ham dagen før, eller 2 dage før, han er totalt væk. Jeg tror, at vi kan også komme til at brænde så meget for nogle ting, som vi kommer til at gå over deres grænse, men det der med, at man så erkender, det er jo fisme ikke i orden det her, så gå ned, tag ved borgen og sige, ved du hvad, Allan, undskyld, det var faktisk ikke min mening. Det der med, at du opnår så meget på den lange bane, at de også mærker, vi kan altså også lave en fejl. Lenas arbejde med Allan har stået på i flere år, og det har budt både på op- og nedture. Der, hvor Allan har rykket rigtig meget, det er jo bare det, han åbner op, synes jeg. Det der med, at han kommer til os, når ting er svære, og kan fortælle, at jeg har haft et misbrug, eller jeg har faktisk lyst til at tage noget nu, eller jeg synes, det er egentlig der, jeg ser den allerstørste fremskridt med Allan, det er det, der han lukker op og vil tale om de her ting, som han førhen har holdt meget for sig selv. Lene fortæller, at det kræver meget af socialpædagoger at lære at håndtere målgruppen, men at man kan komme langt med tålmodighed. Altså det der er rigtig vigtigt, synes jeg, det er, at man må aldrig blive dømmende. Man må aldrig... Man skal altid... Altså jeg synes jo, det er vigtigt, det der med, at man er altid i øjenhøjde, når man arbejder. Vi er ligeværdige i det her, og man skal have rigtig meget tålmodighed. Og gud, man skal have tålmodighed. Men jeg tror på den lange bane, så lykkes ting ved, at de ved, at man er der for dem, og man vil dem lige meget hvad der sker, så er man her. Jeg kommer i morgen igen, og jeg banker på i morgen igen, og jeg kommer i overmorgen igen, og jeg vil da gerne lige meget, hvordan du har det. Så de kommer ikke sådan til at føle sig forkert, selvom verden er svær. Så ved de, at der er nogen, der vil mig. Det er selvfølgelig ikke let, men man kan ret simpelt opleve og skabe trivsel ved borgere, der har været i massiv mistrivsel, når vi møder dem på deres støttebehov. Og det er klart, at hvis vi skal møde dem på deres støttebehov, så skal vi være rigtig, rigtig kloge på deres funktionsniveau. Så når vi får kigget tingene rigtig, rigtig godt igennem, og finder de der små nåle i høstakken, så kan vi på ganske kort tid faktisk, det oplever jeg i visuforløbene, skabe meget, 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 meget bedre trivsel. Og det er jo fantastisk, at vi kan det. Arbejdet med Allan har givet Lene meget læring, og det er da netop også læring og udvikling, som Lene ser som en af styrkerne ved Mosetoft. Det er egentlig det, jeg synes, der er det fedeste herude, der vi får lov til at udvikle os, og i det, som vi tænker, er noget, der på sigt kan hjælpe de her borgere, vi arbejder med. Og så synes jeg, at vi er gode til at få det, i hvert fald blevet meget, meget bedre til at få det, vi kan nå endnu længere med det, men det der med at få det praktiseret i hverdagen, at det er ikke nok, at man bare laver de her krebsskemaer, og så ligger de bare fint der, så når tilsynet kommer, så har vi de krebsskemaer, vi skal have. Men det bliver levende, det kommer til at leve i huset, at man kan se i vores dagbogsnotater og i vores faglige vurdering, at det er noget, vi reflekterer over, det er noget, vi bruger med borgeren, det er noget, vi tænker, okay, man er særlig udfordret på de her områder, derfor er det vigtigt, at man tager den og den tilgang for at kan nå et skridt videre med borgerne. Det er sådan noget, jeg synes, vi er blevet meget, meget bedre til det, end vi har været. Når man har at gøre med en borger, så skal man være rigtig dygtig til at tage de faglige briller på, og så være enormt nysgerrig på det her funktionsniveau. Og ikke tænke, jamen det kan han jo nok godt selv. Hvis en borger er i mistrivsel, så er der et eller andet, som han har brug for at få støtte til på en anden måde, end han har i de aller fleste tilfælde. Så at få kigget 180 grader rundt igen, fordi de her hjerner, alle hjerner er komplekse, så umiddelbart kan det se ud som om, at vores borgere kan noget, som hvis vi gransker lidt i det, kan være rigtig svært, fordi deres hjerner på en eller anden måde ikke bare
er lige, som man skulle tro, når man kigger på dem. Og Allan, ja, han klarer det meget godt i dag. Allan, han har fundet en kæreste. En ny kæreste. Og Allans store drøm, det er jo at komme ud og være en familie, ligesom alle andre. Så han bor ved Louise nu, og det har sagsbehandleren sagt, at der er selvfølgelig nogle rammer, der er noget, Allan skal overholde. Og jeg synes egentlig, de i samarbejdet ude formår sådan at få det til at se nogenlunde fint ud. Så jeg tænker egentlig ikke, lige nu er opgaven ikke lige, at jeg skal fare, eller vi skal fare rundt derude, men det er, at vi er der, og vi lytter til ham. Og hvad er det, du har brug for nu og her? Og han ringer til os også, hvis der er ud over det, hvis der er noget, han har brug for hjælp til, så kan du være sikker på, så hører vi fra ham. Det var alt for denne episode af Socialpædagogernes podcast. Du kan finde meget mere viden i vores vidensunivers Faglig Fokus på sl.dk/fagligfokus. Her kan du også som altid downloade et refleksionsark til episoden, som du kan bruge til at gøre både dig og dine kolleger fagligt skarpere. Podcasten er produceret af Kontekst og Lyd. Jeg hedder Mads Christian Hede. Tak fordi du lyttede med.